Der bliver efterspurgt lidt nogle redskaber til, hvordan man kan undervise i forskellige skills eller øvelser. Så jeg tænkte, at jeg ville gå igennem noget rope climbs. Der kommer til at være noget rope climb på Wharton, i hvert fald den her uge. Så jeg tænker, det er meget relevant. Men dem, der ikke skal undervise i rope climbs den her uge, de kan jo se den, få nogle tips til, hvordan de kan undervise deres rope climbs. Så det, der er allervigtigst, når vi skal lave rope climbs, det er at få lavet en effektiv lås med fødderne, så vi kan bruge benene til at kravle op, i stedet for at bruge armene for meget. Så den effektive lås, det kunne være en J-hook, en heel hook, der er også en Spanish wrap. Den jeg vil anbefale at undervise i, det er en J-hook. Den er meget begyndervenlig, og den er meget sikker. Så det er en af dem, som jeg oplever, at folk glider mindst i. Den største fejl, jeg ser i J-hooks, det er, at folk ikke får placeret fødderne rigtigt. Den anden fejl, jeg ser, det er, at folk de stiller sig oven på rebet, i stedet for at få klemt sammen om rebet. Så de klemmer sammen om rebet ved at stille sig med fødderne oven på hinanden. Og det er ikke særlig effektivt. Det vi godt vil, det er, at vi har tæerne mod hinanden, og så at vi klemmer hælene mod rebet. Så hvis jeg forestiller, at jeg har begge fødder på den ene side, så tager jeg rebet rundt om den inderste fod, tager tæerne oven på hinanden, og så klemmer I sammen. Så der ligesom bliver klemt rundt om rebet, i stedet for, at man står oven på rebet. Ja. Det ser sådan her ud med fødderne. Første skridt, det er altid at have rebet mellem knæ og fod. Så er der styr på det. Hvis det er væk derfra, så skal man virkelig kæmpe for at få fat i det. Så jeg altid tænkt, have rebet mellem knæ og fod her. Så tager man den yderste fod rundt om rebet. Og så tager man tæerne oven på hinanden og klemmer hælene mod hinanden. Læg mærke til, at jeg står ikke oven på rebet med den yderste fod. Jeg klemmer sammen om rebet. Og det er det her, der gør, at rebet ikke kommer til at glide. Hvis man har en effektiv lås, så kan man hænge her helt uden at holde fast med armene. Det er noget, man kan teste. Få folk til at prøve at lave den her J-hook. Få dem til at hænge uden at holde fast i armene. Hvis ikke de kan det, så er låsen ikke særlig effektiv. Så burde man nok bruge noget mere tid på at øve sin lås. Hvis man sagtens skal hænge her, så har man en effektiv lås og kan begynde at arbejde videre. Den næste ting, det er virkelig at tænke på at holde armene strakte. Jo mere man bøjer armene, jo hårdere bliver det. Jo færre rep kan man lave, jo mindre effektivt bliver det. Så når man har forstyrret sin lås, kan man fjerne kassen. Folk til at holde så langt op på rebet, de overhovedet kan. Få placeret sig, så man er klar til at lave sin lås. Og så tænker man på, få knæene så langt op mod albuerne, man kan. Få knæene så langt op mod albuerne, I kan. Kom ind over rebet og ned igen. En ueffektiv måde at gøre det her på, det er ved at lave en pull-up først. Det vil se sådan her ud. Det er meget, meget hårdt for armene, og det kommer til at tage længere tid at komme op. Så jo mindre pull-up I kan lave her i den første del, jo nemmere kommer det til at være for jer. Den næste del, det er at få sat jer oven på hælene, og så få squattet op, i stedet for at trække jer op med armene. Man sætter sig oven på rebet, squatter, samtidig med at man bevæger sig op mod rebet. Det sørger for, at man får brugt benene, og armene kan slappe så meget af som muligt. Næste ting, det er at tænke på at få folk til at prøve at komme ned igen. Så det sværeste, eller det jeg tit hører, folk synes er det sværeste ved at lave de her rope climbs, det er, hvordan kommer jeg ned igen. Når jeg først er kommet op, hvordan fuck kommer jeg så ned igen? Så tænk på, samme måde I kommer op, det er den samme måde, I kommer ned. Når jeg kommer op, tager mit tag, det kan være helt oppe i toppen, så kravler jeg bare baglæns ned til min lås. Slipper med fødderne, så er jeg ned igen. Hvis man er høj, kan man sagtens nå helt op og røre i toppen, kravle helt ned til fødderne, slip med fødderne, og så har man måske lige sådan et stykke, man skal hoppe, og det kan de fleste godt klare. Alternativt, så laver man en lås igen, kravler ned. Det er ikke nødvendigvis den mest effektive måde at komme ned på, men det er en god måde at komme ned på, uden at bruge for mange kræfter, og uden at risikere at falde ned. Mere effektiv måde at komme ned, det kan være en kombination med en
heel lock, så kan man bedre glide ned ad rebet i toppen, men den er også noget mere avanceret at lave. Den kan vi tage en anden dag. Jeg vil anbefale at undervise i den her metode som det første. Og hvis I skal lære bevægelsen op til folk, der skal have en større udfordring, så kan man lave bevægelsen legless, eller prøve at få folk til at få knæene så langt op af rebet i sin tag som muligt, så man kan komme op af rebet i 2 tag. Det vil være noget, man kan gå efter for at gøre bevægelsen mere udfordrende. Som nedskaleringer, så vil jeg anbefale at bruge nogle af de progressioner, vi lige har været inde på. Lav J-hook på kassen, så siddende der, lav sin J-hooks. Hvis de spiller, så få dem til at lave en J-hook, plus rejse sig op, ned igen. Så behøver de ikke at have en udfordring med, at det kommer for højt op, men de får lært at lave bevægelsen, og de kan gradvist eksponere sig i at komme længere og længere op. Den anden eller sidste progression, eller næste progression, du vil lave, det er at køre halvt op ad ribben. Så lave en row climb i stedet for at komme helt op, komme så langt op I kan. Alternativt så vil jeg lave en reverse, eller hvad man vil kalde den her row climb, læner sig tilbage, kommer så langt ned mod gulvet man kan, og får trukket sig selv op. Så får man trænet grebet og armene, men man får ikke den reelle følelse af at lave en row climb. Det vigtigste ved skaleringerne, det er bare at få det varieret, så man ikke laver det samme hver gang. Så hvis man beder folk om at lave den her sidste en hver eneste gang, så får de aldrig nogensinde eksponeret sig selv over for en J-hook eller en heel hook, eller hvad man ellers vil lave. Og så bliver de sandsynligvis ikke bedre heller. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv i kommentaren eller tag fat i mig. Så skal jeg nok svare på det. Ha' en god dag.